Stemning. Hvor er det? Er du klar? Jeg har fået blodnæs. Esse! Så er vi ligesom i gang. Ej, det kamera kender jeg! Ja! Hej! Og sådan her om bagved. Det her er lidt skud. Altså. Der er ingen telefon. Filmer du lige en? Ja, han er lige an på. Cool nok, mand. Fedt, filmer mig også. Fedt, ikke? Og fedt. Det er fedt. Skal han? Kan du se noget stemning? Ja, backstage nu. Som jeg vil sige, I har noget at leve op til, og jeg er selv Blåhus, og I har eddermame noget at leve op til. Men jeg tror på jer. Jeg kender jer fra gymnasiefesterne jo. Kæft, hvor er det godt, mand! Hvad så, mand? Hvad så? Til dem af jer, der skulle være i tvivl, så... Hej, hej! Der er fældstøb. Der er fællesstøb! Fældstøb. Hej, hej! Hej. Er det ikke så, du tager? Nej! Line! Er du allerede fuld? Nej, du spiller lige i hovedet. Det er rigtig godt, når vi er ved det trætte sted. Hvad for noget? Det er rigtig godt, når vi er ved det trætte sted, at vi begynder at spille på fuld af med til fældstøb. Har spildt? Nej, Malene spillede. Nej, det var Malene. Hej, hej! Vi vil lige sende en hilsen. Okay, sådan en. Han kan ikke sende en hilsen. Jeg har købt varme til morgen. Så send en hilsen. Det var fordi, jeg fik 12. Hej, hej! Tillykke til alle jer, som bliver studenter næste år. Tillykke! Hvad laver vi her? Vi sidder lige hos Billag, og klassen, ikke? De er fucking nederen. Ikke? Men de skal bare ikke vide det. Jeg siger det. Nu kommer det på video, så du ved det. Ej, Så var det her. tak for 3 fede år, man. 3 eller lige 3-tallet. Det er Bille Save der. Vi sidder lige og... Billig Save. Sidder lige. her. Så er der for eksempel Nielsen, han pisser lidt derovre. Ej, vi skal lukke de bryster. Nej, Niels! Hvad så din pæk? Gjorde det? Ej, hvor er det grimt, Niels. Jeg kan ikke se, hvad jeg filmer. Niels slår her til kroner. Det er rigtigt. Hvad er det med Niels og de prutter der? Jeg kan det. Du er grimt. Ej, hvor se. Og se udsigten. Nyd udsigten på taget og sådan noget. Det Og tag, det er muligt. Tag og sådan noget. Og se udsigt, mand. Der. Det er noget lækkert. Det er kraftedeme flot. Undskyld, hvor har I været? Peter! Okay, sygt. Det var ikke... engang. Var det ikke i går, Emre? Det er sgu da meget flot, han kan det der. Prøv at smage det, der smager fucking godt. Hvor godt nok. Ja, det er sjovt nok slås. Ice. Bitch. Jeg er helt til på. Er det så drømmerne? Jeg er en guldbind. Jeg må ikke være Hvad skal jeg? Passer der lige? Hvad skal du? Passer skal skrive oven på ugen. Undskyld, hvor slår Jeg skal en panser til at stå. Ej, først lidt dækkerne af. Først lidt dækkerne af. Den virker sgu. Tag bare til. Kom ned. Tag nu. Jo, det kan vi med dig. Tomorrow! Så Niels. Har du trænet i dag? Tillykke
Line må rigtig også på Sille. DJ! Nej! Du tager en tår af, så lader vi det. Det skal man gøre. Der skal være fuld dåse alle steder. Det er med som fan. Ja, sig det hej, et eller andet. Lille hej. Hej, dig. Hej. De her, de er fucking nice. Hvor er jeg langt på tilbage? For satan igen! Også for den gode mærke også. Jeg løber bare. Det er ondt. Det er ondt. Mere for hende, de trykker på mærket. Prøv at sige det, jeg fik det ikke med. Prøv at gøre det igen. Tog godt igen, Sille. Bitch fight! Mads! Jeg siger det dumt, mand. Er du gal? Nej, Mads er rave på. Ja, enig. Mads har ondt i sine kugler!